alle sammen, og hjerteligt velkommen til den her video. Og i dag bliver det 10 flotter i dag på mål. Og vi går sådan cirka nok i gang. Måske lige lige over i krydset. Vanvittigt fedt. Altid fedt med derovre. Nå, men videre til nummer 2. Godt nok langt nede ved jorden, men den er det flot nok. Men højere op næste gang, men videre til næste mål. Hej folkens! Hvis I synes, det sådan larmer sådan en lille bitte smule i baggrund, så er det fordi, jeg skal forbi den her bus, før jeg kommer hen og skyde. De flotter, der bliver filmet over fra min højre side. Nå, men videre til de mål over fra højre side, de kommer nu. Så fint. Rigtig godt. Den er så godt. Nå, men videre til næste. Iskold. Ramte jeg den flot. Det gjorde jeg da. Nå, men videre til det. Godt næsten ikke helt ude i siden, men så rimelig godt og ramte rimelig godt. Nå, men videre til næste. Godt nok over i den her side, men der er sindssygt god. Nå, men videre til målene over i venstre side. Godt nok er det korte hjørne, men faktisk helt fint. Nå, men videre til næste mål. Klasse. Sindssygt godt, men lidt højere op havde det dog været bedre. Og videre til næste mål. Sindssygt godt. Den sad langt nede ved jorden, men faktisk fint. Og videre til næste mål. Sindssygt godt. Nok det bedste mål. Et af de bedste her på kanalen nogensinde. Nå, men jeg vil virkelig tak, fordi I så med i dag. Og vi ses igen i morgen, overmorgen eller om 3 dage. Hej!